står her med Rikke Paulsen, og naturligvis en skuffet Rikke Paulsen. I taber et vanvittigt drama, som I lige så godt kunne have vundet. En umiddelbar kommentar? Jamen, kæmpe skuffelse. Meget ked af det. Jeg synes, at vi spiller blot håndbold i dag. Ja, hende den irriterende romaner, der står ved siden af mig her i Jakob, hun kører med klatten i dag og viser, at hun er verdens bedste, synes jeg. Vi har snakket utrolig meget om hende. Hun gør, hvad der passer hende. Kører den ene og den anden vej, og selvom vi laver en mandsopdækning på hende, så lover hun sig fri alligevel. Stjerne er god i sine afslutninger, og hun er bare skide irriterende i dag. I slutningen af den her kamp, så bliver der straffekast til romanerne, og det tager du, og vi lever så 10 minutter mere. Hvad tænkte du lige da du tog det? Jamen, tiden stod lidt stille. Tiden stod helt stille, og der var egentlig bare fokuseret på, at nu skulle vinde og vinde. Nu skulle der fandme være nogle redninger, tænkte jeg, nu skulle vi... Nu måtte vi bare give fuld skrald. Altså, synes jeg også, der kommer redninger i det forlængede, men... Ja, men jeg ville gerne have haft nogle flere i løbet af hele kampen, fordi vi... Jeg synes egentlig i anden halvleg, vi kommer fint op. Kommer egentlig hurtigt op på de der 13-13, eller hvor meget det måtte være. Men så får vi nogle dumme udvisninger, som jeg synes er lidt billigt. Og så er vi igen lidt bagefter. Og ja, så har hun også nogle gode redninger på nogle vigtige tidspunkter ned i den anden. Hvilket jo også går vores vej. Og så i sidst oplever jeg egentlig bare lidt frustreret over, at hun får så stor en chance til sidst. Det er unødvendigt, synes jeg. Der synes jeg egentlig bare, at vi skal gå ud og save den midt over, mildest talt. Men det gjorde vi ikke, og så ærger det mig selvfølgelig, at jeg ikke tog den. Så er der hviledag i morgen, og så skal I spille noget, der nok ikke lyder så attraktivt 5. til 8. pladsen. Men der er jo stadigvæk den der OL-kval. Er det den, man sådan ser som guleroden nu? Jamen, prøv at høre, det har været helt fantastisk at spille her i Herning. Og forhåbentlig kommer der mange, og stadigvæk gerne vil bakke os op herinde. Vi har alt at vinde. Altså, nu skal vi hjem og have bearbejdet en skuffelse her, ikke? Og det er klart, at med det publikum, og når det er et mesterskab på hjemmebane, så har vi ikke tænkt os at lægge os ned og dø, og så vil vi kæmpe videre og nå så langt som muligt. Og det er vigtigt, også i forhold til OL. Men jeg synes også, det er vigtigt i forhold til os selv. Fordi jeg synes, vi har spillet en god turnering. På en ærlig måske en kamp med Ungarn, synes jeg faktisk, vi spillede noget godt håndbold, og langt ind ad vejen lykkes med de ting, vi gerne ville. Det er et nyt koncept, som vi ikke har haft så lang tid til. Det synes jeg faktisk, vi lykkes rigtig flot med. Så synes vi skylder os selv og hinanden at løfte det her og spille nogle ordentlige kampe, fordi vi har brug for at få en god placering i forhold til OL. Men i hvert fald held og lykke fremover, og tusind tak for nogle gode oplevelser indtil videre her i boksen. I har virkelig gjort det godt og kunne lige så godt have vundet i dag. Tak skal du have, det var pænt sagt.